Hej så, velkommen til den her video. I dag er jeg på stranden, og det bliver en lille vlog. Åh, det stikker. Wii! Åh, det klør. Fuck, det er godt. Åh, der er en flue. Vi kan sætte på den. Løber ikke lige godt. Lille sæde. Skal lige lave en god røvplads. Skal også lige være noget ryglæb. Kom nu ned, sæt. Sjov. Fuck, det er en dejlig stol. Min muslingskal. Skal lige. Jeg skal bare lige kratte sig en dag. Det er meningen, at jeg skal sidde fast. Så var man der. Og så lige også noget sand på nærben. Så bare bærer man sko ben. Det kommer sko ikke af. Det er meget nemmere, at jeg kan snakke. Ses når jeg er is.